Jeg håber, fansen er stolte af os. Vi kæmpede røven ud af bukserne, vi gjorde alt, hvad vi kunne. Jamen, det var en fed kamp. Der var masser af chancer. Vi spillede godt. Vi mangler selvfølgelig at score på nogle af de mange chancer, vi har, men jeg håber, fansen er stolte af os. Vi kæmpede røven ud af bukserne, vi gjorde alt, hvad vi kunne. Nogle gange er det svært at stille op noget op imod sådan nogle spillere, som bare knalder den op i hjørnet efter behag. Men jeg håber virkelig, at fansene fik en god oplevelse i dag, selvom vi tabte 3-1. Hvordan har den her europæiske rejse været, lige siden vi vandt pokalfinalen? Jamen, det har været helt vildt. Det har virkelig været sjovt. Det er de fedeste måneder i mit liv, i min karriere. Det her med at spille torsdag, søndag, det er skide hårdt, men det er skide sjovt samtidig. Og så møder man nogle hold, som man normalt ikke møder, og det er altså ret sjovt at komme ud på nogle nye stadioner. Så jeg er ærgerlig over, det er slut nu, men det skulle jo nok slutte i dag alligevel. Men jeg håber virkelig, at vi kan komme til at komme i Europa næste år igen, selvom vi så. Tak for det, Vise.